Igen her var sort orange. Utrolig nok, så har den bare... Den har bare virket her i dag. Hold da op. Har hun en igen? Sådan. Jeg har haft godt gang i gutterne. Hammeren i sort orange. Bang, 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 bang. Hele tiden. Hele vejen rundt om søen har jeg fanget på. Hammeren i sort orange. Det har været, bare været... Den har gjort det godt, det har den. Men der er også mange guldører, altså. Hvis jeg når at få lagt videoen ud, kom herover mandag eller tirsdag. Det bliver da det vildeste fiskeri mandag eller tirsdag herovre, tror jeg. Nu må jeg se, om den gider med ind også. Pæne 1,5 kilo guldører er de fleste. Og hissen. Hvad er det, du tror, du har givet? Seriøst, det der... Det er den samme lyd, som er store, der. Ja. Hvad sidder lige i saksen? Ja, den sidder lige i saksen. Så er det blevet kun svært at få ud, tror jeg, det skal. Ja. Nej, det sidder ret godt der. Den ind på det lave vand her, så den styr på den. Så er den her. Den ser lige over, når passer fint løs til her. Så er den til morgen igen. Så har så efter jeg skulle lande den, der har jeg lige haft fat i blinket imens jeg skulle have krogen, og så kan I se, ja, der kom til at rette krogen lidt smule ud. Og så er der ikke andet at gøre. Få en ny en på. Skift den. Så får man en skarp krog på igen. Det er ikke så dårlig en idé. Så skift dem en gang imellem krogene, sådan at man hele tiden har en god skarp krog. Det er sådan en yderlig fin krogning. Så vi kan se det der. Det er jo kun lige... Der er ikke møg, der sidder i der læben der. Lige præcis nok til her. Men lidt snille og forsigtighed kan... På den afkrogen igen. Sådan der. Færdig var den. Men de må så gå dybt. Det er en anden. Det kører bare i dag, hva'? Kan den holde til det der? Ja, det kunne den. Den var ikke stor, den der, hva'? Men på hammer. Hold kæft, hammer. Sort orange i den anden ende har bare givet fisk, altså.
Du har sort gul alle sammen, eller hvad? Ja. De har sort orange alle sammen. Men det har været hammer, de har fanget bedst på, det er det. Ja. Men den er god til lidt varm røgning. Ja. Ja, det er. De er gode, der står også til det. Tillykke. Endnu en gang. Sådan er det. Kom lige til de andre.